Vi har lige hørt foredraget Kina, den vigtigste BRICS i verdensordenen. Det var et rigtig godt oplæg med gode pointer fra historien, det politiske, det kulturelle, men også den økonomiske situation lige i øjeblikket, hvor BRICS-landene, Kina som økonomisk storebror i verden efterhånden, får betydning for os alle sammen. Og det var et rigtig godt oplæg. Det kommer vi til at arbejde videre med. Jamen, min oplevelse af foredraget her, det var faktisk, at det fik en masse eleverne til at være meget engageret i det, der blev sagt. Den her udvikling i Kina er jo noget, som er super relevant for mange, især HHX-eleverne, de arbejder med økonomi. Så at de får en foredragsholder ud og hører en masse om det, gør i hvert fald, at det bliver mere spændende og mere interessant at høre om. Og så var det godt at få noget information, som man nok ikke måske direkte fik fra undervisningen selv, i forhold til historien, der fører tilbage til den her udvikling. Blandt andet BRICS-landene og det hele. Så informationer, der bliver fortalt på en ny måde for eleverne, det gør meget. Man kan også se det på eleverne selv, hvis du sidder og hører om det, frem for måske at sidde i et klasselokale. Der er i hvert fald forskel på det. Så det er spændende at se. Jeg synes, det var en meget god fremlæggelse. Jeg synes, det var meget godt med de videoer og billeder, der det som blev vist, så vi også husker det. Altså på billeder, ikke bare hvad vi fik fortalt. Så synes jeg, det kom med nogle gode ord og inputs og facts om Kina. Jeg synes egentlig, vi lærte selve landet og økonomien og sproget meget godt at kende. Så var det også meget godt med de der pauser med billeder og videoer. Så ligesom, ja, det var bare en god fremlæggelse.